Så er vi kommet til den store dag, hvor festen for leverandørerne til snevagten skal afholdes. Så velkommen til. Vi kommer til at filme, hvordan aften kommer til at forløbe. Det bliver super spændende, og der er noget god underholdning planlagt. God vin, god mad. Og det er alt sammen kun til for at pleje det netværk, der driver det firma, jeg driver til dagligt. Så en lille inspiration til dig, der sidder med dit eget. Husk dem, der er med til at drive forretningen fremad. Det er vigtigt. Så jeg håber, du vil se med. Det bliver hyggeligt. Til. I kender mig jo alle sammen. Jeg er glad for at se jer. Det har været en stor fornøjelse at få folk fra nær og fjern med. Det er dejligt at se, at der var god opbakning. Så der er nogen, der har stramme planer i morgen. Har planlagt lidt lille underholdning. Jeg blev ringet op af min bookingbureau, der spurgte om jeg ville til en hun sagde en snerydderfest. Det var det hun sagde. Og jeg har prøvet at være til det før. Det var sådan nogle banditersrockere jeg optrådte for, det var noget andet sne, men det var men til gengæld, men nej, det ved jeg godt, når det kommer til stykket. Men til gengæld så blev pengene sgu ikke beskattet. Det skal de her. Nå.